Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Billy Bee. Her har vi fat i en super smart støvle, lavet i sort og leder af Nubuk, så den har det her matte udtryk. Super flot. God bred hæl, meget nem at gå på, og nede under forfoden har den rigtig rågummi, så den er blød og fleksibel at gå på. Det er også en god tyk sål at have. Indvendig er den foret med skinfoder. Der er simpelthen også lynlås her i begge sider, så den er nem lige at komme i. Og alt indvendigt er skinfoder, så den bliver så dejlig blød og kan nemt bruges indendørs brug også. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.